Det er sådan, at den eksisterende driftsoverenskomst, den opererer under fuldstændig de samme betingelser, 75 millioner kroner til det her område. Det passer jo ikke. Det er sådan, at sådan er den. Det er sådan, at regionerne har tilkendegivet gennem årene, at man betaler noget mere, og det har man de facto også gjort. Vi startede dette samtalerække med Epilepsihospitalet for 1,5 år siden snart, og der er det blevet gjort helt klart i de samtaler, at det var de vilkår, som sagen stak ud. Vi kendte dem før sommerferien sidste år. Region Sjælland har ikke ønsket at andet end at det her skulle lykkes, og derfor har man heller ikke gjort noget for at drive det længere ud, end at sige, vi har hele tiden påvist og sagt til Epilepsihospitalet, at der var de her vilkår fra staten. Det var vigtigt, at man forholdt sig til det, at man indrettede sig derefter, og at vi oven i købet gav tilsagn om at fortsætte med langliggerne, og var villige til at forholde os til supplerende finansiering. Og det er jo der, hvor staten har skrevet, at der er 4 måder at finansiere det på. Der er fritvalgsrammen, der er langliggerne, der er bilaterale aftaler med regionerne, og så er der udvidet fritvalg. Jeg tror, det er lidt vigtigt, at vi siger til hinanden nu her, at vi ikke bruger udtryk. Det her, det er løgn. Altså, vi må indrømme, vi har et synspunkt, og det er vores synspunkt. Men vi kan ikke have en diskussion, en åben og ærlig diskussion med hinanden, hvis I hele tiden siger, det I siger, det er løgn. Det kan vi ikke. I er nødt til at høre på os. I er nødt til at tage og lægge til grund, hvad vi siger. Vi kan være uenige med os, men I skal ikke sige, det vi siger er løgn. Det er altså rigtigt nok, at de sender folk hjem på Lykke og Bånd og overlader dem til sig selv. Ja, det er rigtigt. Det bliver de jo sendt i øjeblikket. Det er rigtigt nok. Det er ikke løgn. Men som jeg også vil sige, jeg vil sådan set bakke Sten Bak op i, at vi, det er jo ikke her, vi skal lave en løsning. Og vi har jo lavet en demonstration, fordi vi er uenige i det, regionen siger. Og jeg synes, vi skal være glade for, at regionen har taget imod os, og at vi har fået lov at komme ind, vi får kaffe, og de får lyst til at stille op. Det er jeg rigtig glad for, at de vil tage imod os på den måde. Men vi bliver ikke enige her, og så tænker jeg, så er det jo så i hvert fald vores tres ansvar at gå videre med det her på fredag, og se, hvad vi kan blive enige om der. Men som Lars også sagde, at hvis der skal ændres på rammen, så er det i Folketinget. Og det kan Sten og Lars ikke stå her og gøre for os. Så langt har de jo ret. Det må vi jo anerkende dem for. Men så jeg vil sige tak for, at vi blev inviteret ind på det. Jeg kunne godt tænke mig at stille Sten Bak et direkte spørgsmål. Jo, må jeg godt lige gøre det, jeg vil sige færdigt. Så skal du nok få lov til at sige noget, Mona. Altså, jeg tror, det er rigtigt. Vi kan jo ikke løse det her i dag. Men vi kan komme med nogle synspunkter, så I har måske en fornemmelse af, hvad er det for nogle holdninger, vi har haft i det her forløb. Hvad er det for nogle interesser, vi også har skulle varetage. Både for staten, men også for de øvrige 4 regioner. Det er jo sådan, at der er 5 regioner i Danmark, der handler med Philadelphia. Men i hænder til loven er det den region, hvor i institutionen ligger, der har fået til opgave at føre et tilsyn og har fået til opgave at lave en overenskomst. Det er nu et vilkår for os, og derfor er vi nødt til ligesom også at forklare, hvad er det for nogle interesser, der har været. Og jeg så bare lige ganske kort slutte det her med at sige, der er 2 løsningsmodeller. Der er i princippet 3. Der er 2 løsningsmodeller. Den ene løsningsmodel, det er, at man løfter fritvalgsrammen. Det kunne vi ikke få den tidligere sundhedsminister til. Det har vi jo også haft en diskussion med Bertel Haarder om over flere omgange i løbet af det seneste år. Det kan da godt være, at det kan lykkes at få den nye sundhedsminister til det. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det er i hvert fald en mulighed. Den anden mulighed, det er, at de her tilkøbsydelser, der ligger hernede, at vi får alle 5 regioner til at give et tilsagn om at være med til at købe det, de plejer at købe for på Philadelphia. Det har vi sagt. Jamen, det har mit regionsråd sagt. Det vil Region Sjælland gerne. Om de 4 andre vil, det afhænger jo også af, om Philadelphias medarbejder og direktør kommer ud til de 4 øvrige regioner og får drøftet med dem,
hvad er det så for nogle opgaver, vi kan løse for jer? Og det er den anden mulighed, der er for at få det her løst. Jeg har selv medvirket til at bane vejen for Philadelphias direktør ved at tale med mine kolleger, mine 4 regionsrådsformænd, og sige til dem, hvor alvorlig situationen var oppe i Philadelphia. Men jeg kan jo ikke rejse rundt med salgstasken til de 4 andre regioner. Jeg ved jo ikke, hvad der er af varer på hylderne. Det er jo direktøren, der skal gøre det. Men det er den anden mulighed. Og den tredje mulighed, det er jo sådan set den dramatiske, det er den, vi ikke har været inde i. Det er jo, at så skal man ud i en dramatisk tilpasning på Philadelphia, hvor man skal spare ikke, tror jeg, 60%, men det er måske 40% eller 30-40%. Det er også en ganske dramatisk tilpasning. Vi har jo sagt for et år siden, at man skulle begynde så småt. Jeg var jo sammen med mine kolleger i det her råd, der sidder og holder møde herinde, i gang med at afskedige rigtig mange medarbejdere for et år siden. Jeg tror, vi nedlagde 600 stillinger i Region Sjælland. Og det er jo en voldsom problem, en meget voldsom proces at komme igennem, og det er også voldsomt ude på Philadelphia. Men det er sådan set, enten kommer Krag og redder situationen, eller også kommer de 4 øvrige regioner og redder situationen, eller også så ligger de sådan set i en meget, meget vanskelig situation. Og som sagt, nu skal vi drøfte det med en bredere del af bestyrelsen på fredag kl. 1, der kommer de her til stede. Og så synes jeg, at de, der vil have lov til at sige noget, skal have lov til. Nu skal vi starte med formanden. Jeg synes, vi skal høre patienterne. Ja, kan vi få dig til at gå lidt rundt med? Okay, så der den røde lampe der. Hvem sidder der? Sig noget. Ja. Hvad så med alle de patienter, der skal have sin medicin? Der er nødt til at skal have sin medicin. Der er brug for det. Det er sådan, at vi har holdt møde med direktionen for Epilepsihospitalet. Der har vi aftalt, hvordan vi håndterer denne situation. Og det tror jeg, I alle sammen er bekendt med. Det ligger på vores hjemmeside. Det er jo aftalt, at de patienter, som har et behandlingsbehov, hvor vi er enige om, at det skal fortsætte, og hvis det også skal fortsætte på Epilepsihospitalet, så tager man det med den enkelte region. Hvis det skal fortsætte andre steder, så tager man det. Og jeg ved, at vi gør i hvert fald i disse dage, og det ved jeg også, de andre regioner gør, håndtere en lang række patientsager. Så patienterne bliver der taget hånd om. Ja, hvis vi kender det. Vi får ikke at vide, hvis vi bliver sat ud. Nej, vi giver afslag, når vi beder om betalingstilstand. På alvorligt. Vi har lige sendt 4 patienter hjem i dag. I dag og i går. De 4 patienter fra psykoterapeutisk afdeling, der i dag har afslag for dig. Hvorfor? Der er ikke en afdeling af den her slags et andet sted i landet. Vi sender også hjem med åbent sår. Jeg tror, man bliver nødt til at sige ganske klart, at det at tage patienter i behandling inden for den ramme, at fordele patienterne og tage dem ind efter alvorlighedsgraden, det er Epilepsihospitalets ansvar. Det ansvar har vi påpeget for et år siden, og det har vi gjort gentagende gange i løbet af året. Så det er sådan set, man har kendt vilkårene. Så det at tage i behandling, det har man kendt. Dernæst så er det en lægelig beslutning om behandlingen fortsættes. Det har vi aftalt med Epilepsihospitalet. Det er en lægelig beslutning om behandlingen afbrydes. Og det er en lægelig beslutning at sige, at det kan man ikke af faglig grund, og så retter man henvendelse til hjemmeregionen. Det har vi aftalt. Vi har ikke håndteret en eneste patient på Epilepsihospitalet. Det gør Epilepsihospitalet. Forudsætning for, at vi kan gå ind og appellere på dem, det er, at vi gør os bekendt med det. Ja, men er det ikke jer, der står inden for behandlingsgarantien? Er det ikke jer? Jeg forstår det ikke.
behandlingsgaranti.